Asger Jorn besad en voldsom skaberkraft og selvtillid. En kosmopolit med en gigantisk nysgerrighed og lyst til at skabe noget nyt og anderledes gennem kunsten. I slutningen af 1953 satte Jorn kursen sydpå. Målet var Paris. Efter 17 måneders sanatorieophold i Silkeborg lå Europa og verden foran ham. Hans ambitioner kunne ingen være i tvivl om. Jørgensen var skiftet ud med Jorn, og Jorn ville være internationalt berømt. Her begynder fortællingen om den sene og internationale maler Asger Jorn. Hovedværker fra 1953 og frem til hans død i 1973 vidner om Jorns stædige arbejde med kompositionsprincipper og fornyelser af det maleriske greb. Samtidig er værkerne præget af jagten på en større frisættelse af formen, en accelererende dynamik, en stærkere farvekraft og en større malerisk frihed hen over hele billedfladen. Jorn ville mangfoldigheden. Han accepterede ikke begrænsninger. Han betragtede sin kunst som billeder af naturen og livet, som pulserende kredsløb og arabesker af fodspor fra dagligdagen omsat til billeder. Gennem Jorns maleri føres vi ind i en anden verden, baseret på billedkunstens love. Jorns kunst er under konstant forvandling. Den er flertydig og står i skarp modsætning til den klassiske kunst med klare former og entydige udsagn. Jorns kunst lukker sig ikke om et bestemt budskab, men åbner sig for beskuerens individuelle fortolkning. Nok er Jorns malerier abstrakte og af en anden verden, men der er altid en form, en farve eller et væsen, man visuelt fanges ind af eller får øjenkontakt med. Denne figur stiger direkte ud mod os. Figuren forestiller sandsynligvis sønnen Ole. Jorn bor i Paris. Den kunstneriske succes tager fart, og andet ægteskab knager. Sorgen og de depressive tanker, der præger Jorn i tiden, kommer til udtryk i dette billede, som Jorn maler til sin søn og kalder et brev. Disse figurer kunne være ægtefællen Matjes døtre, Olga, Martha, samt parrets andet fællesbarn, Bodil. Figurerne står nærmest som enheder i maleriet, men de forbindes gennem kompositionen. Som familieportræt er den klassiske familieharmoni fraværende. Figurerne orienterer sig i hver deres retning. De er endda skildret på så forskellige måder, at de kunne være malet af forskellige personer. Eller er det et udtryk for samme kunstners forskellige sindstilstande? Som altid er der fantasifulde væsener og figurer i Jorns maleri. Væsenerne er med til at distancere hele fortællingen fra den levende virkelighed og sikre, at tankens frie fantasi forbliver udfordret. Jorns maleri er ikke billeder af den synlige verden, men det var vigtigt for ham, at maleriet havde en menneskelig fortælling og et engagement fra kunstnerens side. Lige så vigtigt var det for ham, at indholdet forblev flertydigt og gådefuldt. Lettres à mon fils blev Jorns internationale gennembrudsværk. Det adskiller sig fra hans tidligere malerier ved klart at definere enkeltfigurer i et lysere landskabsagtigt rum. Ausverkauf einer Seele står i stærk kontrast til hans tidligere kompositioner. Ingen landskabelige rum og ingen strukturerende horisont. I takt med tidens kunstneriske strømninger bevægede han sig hen mod en mere abstrakt og ekspressiv udtryksform. På denne kaotiske billedflade udfoldes en voldsom dynamik af former i bevægelse og opløsning. Midt i dette kaos tegner lange sorte streger konturen af et stort væsen, en rokkelignende figur, måske placeret i sammenhæng med andre væsener. Man kan frit fantasere sig til forestillinger om et univers fyldt med dæmoner, en fremstilling af skabelsen, dommedag eller en kosmisk kamp på liv og død. I dette abstrakte billedsprog fandt Jorn mulighed for at gengive vilde, ubundne kræfter og udtrykke impulser for bevægelse. Krydsede linjer og farver afspejler hans vitale anstrengelser. Jorns rastløshed bragte ham til stadighed rundt i Europa, og hans kontakter var utallige. Det var ikke rejsen i sig selv, der var målet for ham, men selve det at flytte sig fra sted til sted, at skifte position. Jorns sind var præget af vildskab. Han var optaget af alt, et universelt menneske af kraftudfoldelse og aktivitet.
Maleriet er en eksplosion i farve, hvor tempoet er skruet voldsomt op. Energiske penselstrøg vidner om sanselighed og en berusende oplevelse. Figurerne slynger sig i et koloristisk mønster, hvor de kæmper om opmærksomhed. Billedet er nærmest et orgie i form og farver. Figurerne er ikke indordnet i et hierarki. Døddrukne danskere er en bramfri skildring af det groteske og underfundige, hvor motivet er i konstant forvandling. Figurer, former og farver glider naturligt over i hinanden og skaber mangfoldighed i billedlæsningen. Jorn gav hele billedfladen et pulserende liv. Han lagde gerne an med en farve i det ene hjørne, en anden i det modsatte hjørne og under tiden med en tredje farve indimellem til at bryde eller forbinde. Hele tiden veksler farvestemningen og oplevelsen på billedfladen. Linjeføringen bevæger sig i dynamiske bevægelser op og ned, frem og tilbage som livgivende rytmer og stemningsanslag som struktur i et stort flydende rum. Jorn arbejdede for at bryde det eksisterende skel mellem finkultur og folkelig lavkultur. I værkerne, hvor han forenede kunst og livet, kunne han synliggøre sin modstand mod hierarkiske systemer. Titlen Døddrukne danskere er en kommentar til præsident Eisenhowers omtale af især danskernes løsslupne moral omkring alkohol. Værket gav ham The Guggenheim International Award i 1963, men han takkede nej. Kunst var ifølge Jorn ikke en konkurrence. Med brede pensler og tynd farve, der nærmest smelter ned over maleriet, opbygges et mytisk landskab af lange drivende linjer og bløde formationer. Vi bringes i et visuelt paradoks. Vi skubbes frem og tilbage mellem stemninger og følelser, snart opmuntret, snart nedtrykt. Billedfladen fanger os ind i en centrifuge af uendelig livskraft og passion, hvor vi mærker svanens vingesus fra en anden verden, parallelt til vores egen virkelighed. Jorn ville ikke skabe billeder af den synlige verden. Den klare forbindelse, han så i sindets og traditionens slægtskab mellem samtidens spontan abstrakte kunst og den oldnordiske billedfremstilling, gjorde det muligt at trække på samme symbolverden. Figuren her kunne minde om en svane, der i den nordiske mytologi er symbol på skønhed og kraft. Jorns nordiske billedfundament og hans relation til maleren Edvard Munch er mere end blot et formalistisk og koloristisk fællesskab. Indholdsmæssigt sætter slægtskabet sig igennem som eksistentielle skildringer af livet i og omkring kunstneren selv. Danser parret forelskelsens dans, eller er det opgørets rus? Nok betegnes Jorn som spontan abstrakt kunstner, men de store værker bygger alle på en klar idé, og det forekommer umuligt at male disse spontant. Man kan ikke være i tvivl om, at der fra Jorns side er indlagt særlige fortællinger og oplevelser i hvert eneste af dem. Fantasifulde fabeldyr og masker vokser frem af maleriets farvemættede og voldsomme, kaotiske landskab. I Bibelens skabelsesberetning kan læses: I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Hos Jorn kommer billedet før ordet. I begyndelsen var billedet. Han lader billedet tage ordets plads som altings begyndelse, som fantasiens og den frie tankes kilde. Jorn mente, at billeder rummer nøglen til et større universelt sprog, styret af indre kræfter og fælles symboler. I tråd med den oldnordiske tradition ønskede han at åbne for flertydighed og for frihed til fortolkning. Måske derfor forekommer maleriernes titler begavede og velovervejede. Det ser ud som om Jorn i dette værk har ville skabe et møde mellem stilarter og udtryksmåder. Et møde mellem det nordiske, det klassiske og det orientalske. Han blander et nordisk og melankolsk formsprog med en materialebevidsthed og en stoflighed, som vækker vores sanser til live. Farverne er stærke og penselføringen heftig. Også i dette markante billede er maleren Edvard Munch og den nordiske billedtradition til stede gennem den melankolske, mytiske stemning og den mættede billedflade. Ud af et dramatisk landskab rejser der sig en stor organisk midterfigur i billedets fulde højde. Vi aner figurens ansigtstræk både forfra og i profil.
De stærke farver og den storladne komposition giver os et indtryk af at være vidner til noget stort og dramatisk. En vision, et naturdrama, en skabelse. På hver side af den centrale figur er der antydninger af andre væsener med relationer til midterfiguren. I rummet mellem de to fornemmes nederst et lille kvindeansigt og en krukke. Ovenover antager den mørke baggrund form af et flerbenet væsen, som truer midterfigurens centrale position. Er det en tilbedelse eller en opstandelse? Maleriet er, hvad man selv ser, men dets titel antyder noget stærkt eksistentielt. Dette værk er det sidste store maleri, Jorn når at færdiggøre inden sin død i 1973. Det sker samtidig med, at han som en kraftanstrengelse udfører 23 bronzeskulpturer og 6 marmorværker i Carrara. I en strøm af stærke farver opstår et ekspressivt farveorgie med en ekstrem dynamik og uro. Maleriet udtrykker en enorm kraft og energi. De store lukkede formationer synes i konstant pulserende bevægelse, som befandt de sig i en evig forvandlingstilstand. Billedet er bygget op omkring en vertikal form, der minder om et kors. Hermed brød Jorn med det sædvanlige landskabsformat og den horisontlinje, som er gennemgående i hans scenemalerier. Kan vi se motivet som en figur med hovedet nedad? En korsfæstelse? En nedsynkning? Eller måske en opstandelse? I modsætning til Jorns tidligere malerier lever dette billede sit eget liv, uafhængig af omgivelserne. Som billedets titel antyder, handler motivet om figurativ skulptur. Når billedet samstilles med skulptur, forstår man den definerede form, fyldt med fabulerende indhold. Jorns skulptur er en materialisering af penselstrøg. Han tager penselstrøg ud af deres maleriske rum og giver dem en fritstående plasticitet i den virkelige verden. Samtidig føjes figurer ind i maleriet og lever på billedfladen. Turen ind og ud af billedet er en ejendommelig fornemmelse og virker pirrende anderledes. Inden for de store skulpturelle formationer viser Jorn sit mesterskab ved i forskellige teknikker at skabe fantastiske detaljer. Vi ser landskaber og antydninger af små væsener, figurer og masker, der hver for sig kunne fungere som selvstændige billeder. Alt dette liv trak Jorn ind i sine skulpturer. Det er imponerende, hvordan det lykkes ham at overføre maleriets figurative abstraktioner til den tredimensionelle form. Da Jorn har færdiggjort de sidste skulpturer, udtaler han: "Jeg føler, at jeg har afsluttet det, jeg skal." Når man går tæt på Jorns store billeder, må man konstatere, at han hører til blandt de største kunstnere fra det 20. århundrede. Imponerende er det, hvordan han formåede at forene det nordiske med det internationale og give sine værker et evigt liv af farver, figurer, lys og rum, der fortsat pulserer og søger kontakt.